der har været sådan lidt teaser undervejs, og nu kommer der altså lortet-foredraget her. Så jeg tror kun, det bliver i bogstaveligste forstand, heldigvis. Men Emil og jeg, vi vil godt præsentere resultater af de her undersøgelser, vi laver, miljø-DNA-undersøgelser, vi laver på gødning, vandet på Mols Laboratoriet. Og jeg starter med sådan en lidt bred introduktion her. Jeg har en forskningsgruppe på Aarhus Universitet, hvor vi arbejder med miljø-DNA blandt andet. Og vi kigger på mange forskellige typer miljøer, alt fra saltvand, fra ferskvand og planter og vegetation. Og så som noget nyt her, så er vi begyndt at kigge rigtig meget ind i gødning også. Vi arbejder også på tværs af mange forskellige taksonomiske grupper. Vi studerer alt fra hvalhajer til fugle og insekter, alt efter hvilket system det er, vi kigger på. Vi arbejder også med nye sekventeringsmetoder, udvikling af nye sekventeringsmetoder. Vi bruger rigtig meget tid efterhånden på bioinformatisk udvikling af bioinformatiske, hvad det hedder, scripts til at analysere de her kæmpe mængder af data, der kommer ud. Vi undersøger, hvordan DNA'en opfører sig i miljøet, hvordan bliver det spredt, hvordan bliver det nedbrudt. Det er ret vigtigt for tolkningen af de her data i biodiversitetssammenhæng. Og så benytter vi også i stigende grad borgerne, citizen science, til at indsamle prøver for os, så vi kan dække større områder. Ganske kort her om miljø-DNA, hvis I ikke er bekendt med det. Det er i virkeligheden bare udvinding og analyse af DNA taget direkte fra miljøet. Så i stedet for at gå ud og tage en plante, et dyr eller en svamp, og hive DNA ud af det og sekventere det, så kan vi altså tage en prøve af selve det miljø, hvor arterne lever i. Og der har vi så vist igennem de sidste 10-15 år, at jamen, der er DNA fra alle de her forskellige arter, der lever i økosystemer. Så noget af det første, man kiggede på, det var gamle økosystemer, iskerner og permafrost, så kunne man regenerere hele paleoøkosystemet fra mammutter og bison og planter. Og så senere begyndte vi også at kigge på moderne prøver som vand og hvad det hedder, jord. Og der er det altså den moderne biodiversitet, som er afspejlet i miljøprøven. Så de her arter, de udskiller altså DNA til omgivelserne, som de lever, og det kan vi så optage og analysere. Og så prøver vi at få mening ud af alle de milliarder af sekvenser, vi efterhånden får ud af. Men fidusen er altså, at den artsammensætning, der er i det pågældende miljø, det er altså afspejlet i DNA'en i den miljøprøve, vi tager. Som jeg sagde, så er gødning noget af det, vi er begyndt at kigge mere ind i. Og man har vidst allerede godt, at man kunne analysere diætsammensætninger for gødningsbrug, både for rovdyr og for græssere. Men det, man ikke rigtig vidste, og det man faktisk slet ikke havde undersøgt, det var, jamen altså, hele det her økosystem af nedbrydere og insekter, blandt andet, der lever i gødningen, kan man også få DNA ud af det. Så der lavede vi et vildt teststudie, og hvilket bedre sted at lave det, end lige uden for børn her på Mols Laboratoriet. Så vi tog 10 kokasser. Det var noget, vi lavede sammen med Morten og Kent, eller noget her, hvor vi tog 10 kokasser. Og så lavede vi simpelthen bare en test, for at sige, at vi ekstraherede DNA, og så kiggede vi helt specifikt efter insekt-DNA i de her kokasser. Og det viser faktisk, at det virkede over al forventning. Så vi fandt en bred repræsentation af hvad det hedder, taksonomiske grupper, og en bred diversitet af funktionelle grupper her. Så det var både herbivorer, der lever direkte af gødningen, det var rovdyr, der lever af dem, og det var svampeæder og parasitter. Og faktisk så var det sådan hele økosystemet her, så vi kan se, at det var en bred vifte af forskellige funktionelle grupper, fra arter, der lever direkte af lorten, og dem, der lever af de svampe, der vokser der. Og til sidst så bliver det sådan et kæmpe stort puslespil, som er svært sat sammen her. Men selv både interne og eksterne parasitter kunne vi også finde. Så det har altså ret store anvendelser, vi ved. Og det åbnede selvfølgelig vores øjne i forhold til, jamen, så kan vi faktisk bruge det til at adressere nogle af de vigtige spørgsmål, der er inden for rewilding og økologi generelt, såsom jamen, hvordan er der nichedifferentiering af de her store græsser her, både med angår deres diæt og deres tilknyttede gødningsfauna, og hvad for nogle arter kunne man med fordel vælge. Så det var introduktionen, og så kommer vi til essensen af det hele her. Ja, men så vil jeg prøve at tage over og fortælle om nogle af de her sådan efterfølgende studier, vi har lavet. Jeg fortæller om to ting. Først et studie på sæsonvariation i diæt, altså hvad de går og spiser herude, og også den lortetilflyttede fauna, der er i det her kokas og vestland. Og så kommer jeg lidt ind på et nyt studie om succession i lort, vi har lavet, hvor vi kigger på, hvad der sker med sådan et samfund af lortetilknyttede instinkter over tid, hvor sådan en god kasse er blevet lagt. Så vil jeg lige slutte af med at sige lidt om nogle af de fremtidige projekter, vi har gang i. Det første projekt her, det er sæsonvariation, så vi samlede simpelthen 10 fokasser, 10 hestepærer ind hver eneste måned i løbet af 2020, så på sådan en ret høj, med ret høj frekvens for at se på den her udvikling i diæt og gødningsfauna. Og så har vi analyseret det med to forskellige genetiske markører. En, der er målrettet planter, og en, der er målrettet insekter, eller et livløst dyr generelt faktisk.
Og vi fandt helt ekstremt meget, altså 133 forskellige planteslægter i den her diæt. Der er vist nogle af dem heroppe, blandt andet brombær, som vi ser her. E, som også fylder rigtig meget, det kommer tilbage på lidt senere. Og altså også gyvel, som også bliver observeret, at de går rundt og spiser herude på arealet. Og med de livløse dyr hernede, rigtig mange forskellige, både rovbiller, vi har nogle af de egentlige møgbiller, de her møgkærer, som er de her vandkærer, der har specialiseret sig i at leve i lort, skarnbasser og selvfølgelig en masse fluer. Så en helt ekstremt stor diversitet af forskellige organismer, vi har på. Når vi starter med at kigge på diæten, så en af de sådan store forskelle, der var, som også giver rigtig, rigtig meget mening ud fra dyrenes økologi, det er, at hestene de havde et høj diversitet, så det her det antal af slægter i diæten, den var for hestene generelt høj hele året. Så det er et altså eksempel på, at de går rundt og spiser rigtig meget forskelligt. De er nødt til at have rigtig meget ind for at kunne opretholde deres fødeindtag, eller deres energibehov. For køerne der er mønstret anderledes. De er altså ret meget mere, eller i høj grad selektive. De vælger altså nogle få arter om vinteren, og så øges deres diversitet i diæten om sommeren, hvor der er rigtig meget forskelligt til stede, de bor. Og sammensætningen var også forskellig. Når vi ser her, det er forskellige funktionelle typer af planter. Ja, det er for eksempel de mørkgrønne urter, de lysegrønne er græsser, halvgræsser og siv, og så er de lysebrune, det er buske og lavt voksende vedplanter, og de mørke, det er træer. Og her ser vi altså også, at især i vinterhalvåret, som er sådan yderpunkterne her, der inkluderer de altså vedplanter i høj grad. Og forskellen mellem de to arter kommer altså i, at for køerne, der er det primært de her buske, som i rigtig høj grad er repræsenteret. Det er brombær stort set, det der udgør langt den højeste del af de her lysebrune søjler. Og for hestene, der er det altså der udgør langt den højeste del af de her mørkebrune søjler herovre. Så vi ser det her som et tegn på, at de her to dyr, de altså spiser noget forskelligt. Det er ikke det samme, de går og tager. Og det har selvfølgelig en funktionel betydning i og med, at de påvirker plantesamfundet på forskellige vis. Og her er et godt eksempel, hvor vi lige ser sådan al variationen i vores data. Og der kan vi se, at de blå linjer, det er hestene, og de grønne, det er køerne. Og herover der har vi E, og herover der har vi brombær. Så for E her, for hestene, de spiser det stort set hele året, lidt højere grad om vinteren, men altså også om sommeren, der går de altså også og tager E i rigtig høj grad. Så en hest går altså ikke nødvendigvis bare spiser græs. Den spiser rigtig meget forskelligt. Og det samme med køerne. De er lidt mere selektive her på Brombær, tager dem i en meget, meget højere grad om vinteren. Der er de altså en rigtig vigtig del af deres føderessource. Men det er sådan noget data her, der giver os et indblik i, hvor forskelligartet de er, sådan nogle dyr her egentlig har, når de lever sådan relativt vildt, som de gør hernede. Et andet godt eksempel her, det er rosenslægten, som de også benytter, og faktisk ret forskelligt. Hestene tager de her roser i foråret, marts-april måned, hvorimod at kvæget de inkluderer det i efteråret. Så det er igen sådan et eksempel på, at de kan have forskellige artede påvirkninger på de her planteslægter, de her to. Når vi så kigger på den her lortetilknyttede fauna, så noget af det første, vi så på, det var lige, altså, hvor realistisk er det data, vi får ud. Og noget af det, nogle af de mønstre, vi så, det var, at det passede bare det nærmest som fod i hose med den biologi og den fænologi, som man kender fra de her dyr. Og den her, det er den, der hedder vintermøgbille, som I kan se, vi finder den udelukkende i vinterhalvåret. De går bare, det er observationer fra naturbase. Og det er bare for at lige sætte det lidt i perspektiv for, hvornår man også observerer dem. Herover der har vi den, der hedder skovmøgbillen, som vi ser optræde i en enkelt lille gul prøve fra et åbent habitat. Men ellers så er det kun fra prøver taget i skov, som vi finder den. Så det er bare lige for at sige lidt om metodens præcision. Så kigger vi lidt på diversitet. Og for billerne her, der er det alle de lortetilfældede biller, vi har her. Der ser vi altså, der er ikke den store forskel mellem hopasser og hesten. Der er til gengæld et stærkt sæsonssignal, som også giver rigtig god mening i, at det her, at rigtig mange af de her biller, de er aktive. Så vi har høj diversitet om sommeren i forhold til ydersæsonerne, men ikke den store forskel mellem kvæg og heste. Men til gengæld så har vi altså også nogle arter her, som er unikke. Så vi har altså fire arter, vi kun i alle de her prøver, vi har taget, finder på kvæg.
eller i bopladser. Og så har vi 5 arter, som vi kun finder i Hestebjerg. Og udover det, så har vi faktisk også forskellige arter, hvor de ikke er 100% unikke for de enkelte, men hvor de har en 90% skewness, som man siger, eller præference mod den ene af de her to planteder. Så det siger altså noget om, at de nordtilknyttede samfund, de er altså forskellige, selvom diversiteten måske er det samme. Når vi så kigger på fluerne, så ser det lidt anderledes ud. Fordi der har køerne altså en effekt. Så køerne og kopasser er altså en rigtig vigtig ressource, og rigtig vigtig for diversiteten af fluer. Og det ser vi her, hvor hestene ligger hernede med den blå, og køerne med den grønne. Igen et sæsonssignal med højere diversitet om sommeren, men altså også en effekt af, at kopasserne de er meget mere diverse af de her fluer og ryg, eller den gruppe, der hedder tovilde. Og herover ser vi igen også 13 arter, som vi kun finder i kopasser. Yes. Så hvis vi lige skal konkludere lidt på det her, så ud fra det her, så ser vi altså forskellige arter i deres diæt, dermed forskellige vegetationspåvirkninger, og vi ser også forskellige nordtilknyttede samfund. Så det er altså et argument for, nu har vi kun ét areal, vi har undersøgt her, så det er igen svært at generalisere, men det er et eksempel på, at der er altså et potentiale for en øget biodiversitet, både gennem vegetationspåvirkninger, der kan skabe heterogenitet, men også gennem de direkte habitater, som de her dyr, de går og laver. Vi glæder os til at se noget på flere områder, men igen, det er et rigtig godt eksempel i hvert fald på, at der er potentiale for øget biodiversitet. Det næste studie her, det handler om succession. Altså når vi har lagt sådan en kopasse, hvem kommer så først, og hvem kommer så lidt senere? Og det er jo selvfølgelig relevant, fordi sådan en kopasse er der i en begrænset periode, og den skal udnyttes, og der er mange, der er specialiseret i at udnytte den på helt specifikke tidspunkter. Så det vil vi gerne kigge på. Så det vi gjorde i det her forsøg, det var, at vi tog, det var Kent og Philip, primært Morten, men måske også med det. I gik rundt og fulgte efter de her køer. Sådan, jeg ved ikke, om I nærmest havde en pose med indunder, men det var tæt på. Den blev i hvert fald samlet op lorten, når den var så frisk som overhovedet muligt. Og så blev der så den her store pulje af lort blev blandet sammen og homogeniseret. Og så blev de altså så lagt ud i de her 18 forskellige, puljer i de her 3 plots heroppe på overdrevene og 3 plots hernede på engen. Og det er nogle af de her plots, som der er blevet forklaret tidligere, det er blevet lagt ud. Og så skete der så det, at så blev de her lorte så indsamlet henholdsvis efter 1, 4, 11, 25, 39 og 53 dage for ligesom at kortlægge den her succession efter sådan en lort lagt. Og hvis vi først kigger på artsrigdom, så ser vi her, at artsrigdommen, den stiger ret kraftigt i starten. Og det er jo artsrigdom af DNA, det her skal sige. Så der ser vi ofte et signal, der ligesom er forlænget. Så når en art har været der, afsætter den DNA, og så vil vi så se det DNA-signal også i en periode efter arten er væk. Det er bare lige vigtigt, når man fortolker den her. Det er for eksempel også derfor, at vi ikke ser, at den her begynder at dykke igen. Der er altså en eller anden form for DNA-signal, der i hvert fald bliver der i en vis grad. Men sådan en diversitet, der piker omkring de her 20-25 dage, hvilket også har lidt relevans for, når man skal ud og lave monitering, hvornår man for eksempel skal samle de her kopasser. Yes. Så kiggede vi også på samfundene, og der ser vi altså et ret tydeligt sådan skift i samfund. Det her er sådan en ordinationsanalyse, så jo tættere to punkter ligger på hinanden, jo mere ens er de. Så der ser vi altså, når man går herover fra de lyse mod de mørke, så går vi senere hen i successionen. De røde heroppe, det er overdrevsplotten, og de blå hernede, det er engplotten. Så vi ser altså, at der er både en opdeling i samfund i den her retning her, mellem de to habitattyper, og så er der altså også en meget tydelig opdeling tidsmæssigt i successionen, når man går på den anden løb. Og nogle af de arter, der blandt andet kommer tidligt, det var sådan en som den her gule gødningsflue, som var klart en art, vi så associeret med at være tidligt i successionen. Også den her grønne kopasseflue, som vi også ser tidligt på den scene. Der er det nogle af dem her. Det er sådan en art af rovbille, som jager i lorten. Det kan også give rigtig god mening, den kommer ind senere. Så har vi den her, som hedder sen landkær, som også giver rigtig god mening. Og nogle af de her svampeædende dværgbiller, som også først kommer ret sent i successionen, efter der har været svampevækst i lorten. Og når man så kigger på det funktionelle perspektiv, vi deler de her forskellige
vel lorteassocierede leddyr op i nogle funktionelle grupper, alt efter hvordan de bruger lorten. Jeg går ikke lige sådan rigtig meget ind i forklaringen, men hvis I kigger på den her, der hedder Diptera D, og den, der hedder Coleoptera A, så er det de to store grupper af organismer, der lever direkte af gødning. Diptera D, det er dem, de fluer, hvis larver lever af at omsætte gødningen. Og Coleoptera A, det er de biller, som lever også af at omsætte gødningen. Så I kan se, at de her to store grupper, de er fuldstændig konsekvent til stede i de her borer hele vejen igennem successionen. Men når vi så kigger på de enkelte arter, så kan vi se på den her Diptera D-gruppe hernede, der er altså en stor udskiftning i arts, i hvilke arter der er til stede, når man går henover. Så det siger lidt noget om, at selvom funktionen, som de her dyr, de laver, den er stabil henover successionen, så er der altså nogle forskellige arter, der udfører den. Og det har selvfølgelig også nogle relevanser, når man snakker om biodiversitet. Yes. Så det var egentlig bare lige det her. Så vil jeg slutte af med lige hurtigt at fortælle lidt om de kommende projekter. Vi har to store projekter i gang, og det ene her, det er, hvor vi prøver at brede det her ud til lidt flere områder. Så det er tilskudsfordring specifikt, vi kigger på her, og vi har inddraget nogle forskellige områder her i Danmark. Det er på dansk skala. Og der kigger vi altså på forskellige grader af tilskudsfodring. Vi har både nogle steder, hvor der bliver tilskudsfodret relativt meget, og vi har også nogle steder, hvor der slet ikke bliver tilskudsfodret, som herude på Mols. Og det er blandt andet også her, som også blev nævnt lidt tidligere, det er så du kendt, du nævnte, at vi har også taget prøver over fra Naturstyrelsens areal lige over på den anden side, så vi faktisk kan prøve at lave en sammenligning der. Så det bliver rigtig spændende, når vi får noget data ind på det her, for at se, om vi kan finde nogle af de her effekter af tilskudsfodring, men også af ormebehandling for eksempel, hvor vi også har lidt forskellige forvaltningspraksis i forhold til det. Og det sidste projekt her, det er på europæisk skala, og det er i samarbejde med Jens Christian og nogle af hans postdocs, PhD-studerende også. Og der kigger vi på de her sådan over en større skala. Og egentlig så har vi taget ud de her 15 forskellige steder i Nord- og Central Europa, som varierer i samfundene af de her blandledere. Så der er nogle steder, hvor der kun går heste, der er nogle steder, hvor der kun går køer, der er nogle steder, hvor der går både heste og køer, og så er der også nogle steder, hvor der går bison, også europæisk bison. Og der har vi også scoret de her steder efter sådan en vildhedsgradient, som der er lavet nogle mål for. Så vi har sådan ligesom en gradient i vildhed af, hvor vilde de her populationer de lever, som vi også vil prøve at bruge til at forklare nogle af de her effekter, som vi formentlig kommer til at se. Men vi har ikke data endnu, og det bliver rigtig spændende. Yes, og så var det det igen. Så vil jeg bare lige slutte af med at sige tak til vores samarbejdspartner, selvfølgelig Mols-laboratoriet herude. Det hele der kom med, det var der med. Ja, men selvfølgelig vores samarbejdspartnere, også de to fonde hernede, som har støttet gennem Philips Middel. Yes. Tak for det.